her. Men nu har vi ikke tid. Vi skal simpelthen følge vores Lima-fly. Jeg tror lige at hente noget saftevand igen her. Men der har vi simpelthen Jylland, og vi har den der Isefjord. Nej, Isefjord deroppe. Hedder noget andet noget. Lammefjord, jeg ved ikke hvad det hedder. Nisum Bredning eller andet det hedder. I har vi den der helikopter der. 70 km væk. Nej, Nisum Bredning eller andet hedder det. Ringkøbing Fjord hedder det. Ringkøbing Fjord har vi Danmarks Flymuseum i Stavning Lufthavn. Ligger så også en kæmpe svæveflyklub. Nej, det er Ringkøbing Fjord. Herning over Aarhus. Yes, vi er over Ringkøbing Fjord Stavning. Og Isfjorden er heroppe. Tirstrup Lufthavn. Yes, og Herning ligger inde i landet. Vi er i 41.000 fod. Nu vil jeg have et glas saftevand her. Klokken er 7.27, men omkring 7.30 er den over. Den nærmeste i Danmark er jo dansk luftrum. Nu vil jeg have et glas saftevand her. Yes. Og velkommen til Danmark. Vi er jo nok vækket, de lander jo om ikke lang tid. Nu skal jeg puste næse igen. Det kan godt være, at de kommer over Nordsjælland her. Det kan så ikke være, at jeg kan høre det på min altan. Der er sådan klart, hvad jeg også skal puste næse igen. Nej, det er sådan rimelig klart vejr. Det kan jeg lige se. Det er faktisk meget klart vejr, så det kommer sådan over og tæt på, hvor jeg bor, så er det lidt for at se. Men der er en lys, så stadig kan jeg tage mit sokker på. Jeg går ind på, hvordan indflyvning er. Om den skal over Nordsjælland, ind over Sverige, og hvor tæt på, og hvordan flyver det sådan lidt. Og den har det retning til Nordsjælland. Men min altan vender mod syd mod havn. Så jeg kan høre flyet. Jeg kommer snart ikke se det. Det kan være, jeg kan komme til at høre det. Så skal jeg til at ud af min hoveddør, så det gør jeg altså ikke. Jeg går ikke ud unødvendigt. Yes, jeg står bare ikke ude nu i sokker. Yes. Men de kan altså se for flyet, det er særflyet fra Lima. 200 glade danskere, og mange af dem er altså også fra Jylland, og de er nok rigtig glade, for de er jo nok blevet vækket nu, de 41.000 fod. Det er ikke lang tid til den hastighed. De er ikke på vej til nedstigning, de er nok blevet vækket til morgenmad. Og nu kan de simpelthen, hvis man er på Jylland, så er man nok rigtig glad, hvis man har været strandet i
i Peru, flere uger udgangsforbud, coronavirus, angst og deres forældre og sådan ting. Så er man nok rigtig, og man er fra Jylland også, så man er altså glad for at se det her, tror jeg. Vi er over Vestad, vi kan se, vi har Esbjerg, den her vej her. Fanø og sådan noget her, Esbjerg, Fanø, Mandø ligger der. Og så sygt, de tyske, frisiske øer, sygt. Vi har kigget der flere gange. Det var der, hvor de der kanadiske jægerfly ridser rundt her over Helgoland. Og her vil simpelthen Ringkøbing Fjord. Med Stavning Airport. Der ligger flyvesæde. Der har vi Isefjorden her. Har vi Struer ligger her nede i bunden her. Der er også noget, der hedder Nørre Nissum Bredning og sådan ting. Men og Tirstrup Airport ligger heroppe af. Og Aalborg Airport ligger selvfølgelig her. Men det er mærkeligt nok, det kan man ikke se, men Jylland er altså også stort. Har vi Fyn her, Lillebælts. Det må så være Fredericia og Middelfart, vi kan se her, Lillebæltsbroen der. Lige skimt Ærø. Det er Sønderborg, det er den der ø, jeg ved ikke hvad det hedder, det kan vi finde ud af senere her. Men det der er Esbjerg her, og Fanø og Mandø ligger her, omkring her. Og så starter de tyske frisiske øer her, sult. Fortsætter ned langs kysten, der har vi kigget på. Har vi simpelthen vestkysten her, Vesterhavet. Lige over Ringkøbing Fjord, der er også en sluse, man kan komme ind her. Yes, har vi simpelthen Isfjord her. Struer ligger heroppe et eller andet sted her. Yes, der har jeg boet få måneder i Struer, som helt år. Skive ligger så nede i en anden bund her. Struer ligger der, så ligger der en anden by, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Lemvig eller et eller andet der. Har vi Fyn. Yes, lad os lige komme ud her, fordi den opdaterer sig ikke så meget. Nej, Struer har vi her nede i bunden her, det er rigtigt nok. Struer her. Jeg har boet her som ung her. Har vi havn i Struer. Og ja, der er Lemvig, det er rigtigt. Lemvig ligger her. Også ud til Lemvig-Vig. Og yes, vi har ikke tid til det her. Skive ligger, det er ikke Skive. Nej, men vi skal følge det fly her, synes jeg. Det er her, over Herning her. Ilo ligger hernede et eller andet sted her. Yes, Billund, men det kan vi nok se nu, men det er nogle gange, man skal lige ud før. Lufthavn bliver opdateret. Nu kan vi se lufthavn der. Yes. Vojens Skudstrup. Esbjerg Airport. Vi har et fly her, nok eller en helikopter. Og her har vi Billund ligger hernede. Billund. Nej, Vojens Skudstrup har vi ikke kigget på. Satellitfoto. Har vi Aarhus Seaport. Skive Airport. Karup. Det var i hvert fald en stor militærlufthavn i gamle dage. Og Vojens Skudstrup. Har vi ikke kigget på det. Kan vi skal gøre det for sjov skyld. Hurtigt.
Vojens Gudstrup. Også militær lufthavn også. Det kan man se på de her bunker til jægerfly. Yes. Fighter wing, og det er så en militær lufthavn. Det bliver bare kaldt Skudstrup. Yes, på vej til Aarhus. Yes. Men er jeg på vej over Nordsjælland her? Men det er så den anden vej her. Min altan vender syd. Så jeg kan så gå ud af min hoveddør, kan jeg måske. Jeg kan høre flyet. Der har jeg en masse kasser fra, har 12 kasser. Men det vil jeg ikke filme ud, lige ud af min plejekerfilm forsøg, det gør jeg. Jeg vil ikke stå ud af min hoveddør her med det her kamera. Jeg er så også blevet kendt YouTuber. Jeg har ikke nogle tossede mennesker, der også følger mig. Det er ikke forbudt at filme lige her. Jeg filmer helst ikke for meget lige der, hvor jeg bor her. Altså, jeg stormer ud min hoveddør for at filme det der fly. Jeg har filmet beboere og kommer til at filme beboere, der lige skal også ned til bæren eller et eller andet der. Og så kan jeg have tossede mennesker, og der har også stalker og alt muligt tosset, så begynder de at kontakte min naboer eller andet og fortæller, at han går og filmer der og lægger det ud og sådan noget. Alt muligt. Det er sådan noget, skal man blive nødt til at tænke på som YouTuber. Hvad folk kan gøre for at genere en og chikane sådan noget. Yes, der har vi Aarhus her. Yes, dem som er fra Jylland, nu er den nede 27.000 fod. Altså dem, der fra Jylland i flyet, er nok rigtig glade. Men alle er fra Danmark, de er nok rigtig glade for at se det her. Når man har været, man ikke vidste, man kunne komme hjem igen, og så har vi simpelthen Fyn her i Jylland. Og Aarhus, dem der sidder i venstre side, kan simpelthen kigge ned på Aarhus. Der er også folk i flyet fra Aarhus. Der er 200 danske statsborgere i flyet her. Mange af dem er selvfølgelig fra Jylland. Også nogle fra Fyn. Dem, der sidder højre side for Fyn, kan jo så simpelthen på deres hjemmeø her. Men også her fra Sjælland. Jeg tror ikke, vi har samme forhold til Sjælland, så det der at være født på Sjælland og her i Storkøbenhavn. Vi har ikke det samme forhold til det, som at være født i Jylland, og man kommer fra Jylland. Jeg tror ikke, man har ikke det der store savn, og nu skal man hjem til Sjælland. Det har man altså ikke som københavner, der er man opvokset her i Storkøbenhavn. Yes, jeg er opvokset 15 km, 10-15 km fra København. Altså, jeg er så ikke fra København. Jeg er opvokset... København ligger jo 15 km herfra. Altså, 15 km fra København er jo ikke København. Det er det, folk ikke forstår fra Jylland. Altså, hvis man er opvokset 15 km ude fra Aarhus her, så er man jo heller ikke aarhusianer. Hvis man er opvokset i Odder eller sådan noget, så er man jo heller ikke opvokset i Aarhus. Det er jo det, folk fra Jylland ikke rigtig forstår, og Storkøbenhavn er jo kæmpe stor. Altså, hvis man er opvokset i Ballerup, så er man jo ikke sådan københavner, så er man fra Ballerup. Eller fra Herren, fra Herlev, eller fra Skovlund, eller hvor man nu er fra. Vanget, eller der man er opvokset. Altså, København, det er jo København. Det er indre København. Nej, det har man ikke det samme forhold til, når man er født og opvokset her i Storkøbenhavn, Sjælland. Så man har hede drømme om sit hjemlands ø, Sjælland og sådan noget. Det har jeg i hvert fald ikke haft. Det har de et andet forhold. Dem, der er fra Jylland, har et andet forhold, tror jeg. Til deres region i Danmark. Dem fra Aarhus har vel en dyb savn efter deres by der Aarhus. Det har man altså ikke som københavner. Selvfølgelig kan man godt lide sådan københavner hovedstaden.
Airport. Vi er nede i 22.000 fod. Har vi Sjællands Øje. Jeg har aldrig fundet ud af den ø hedder, men det kan vi da hurtigt finde ud af. Desireø. Vi er over Samsø her. Nej, den kommer over Nordsjælland her. Men jeg vil da lige stikke... jeg vil da gå ud og om jeg kan høre flyet. Det vil jeg gøre, men jeg begynder at tage kameraet ud her og begynder at zoome ind og sådan noget, fordi jeg har også en folkeskole og alt muligt, der ligger der. Men den har retning over Nordsjælland. Den har flyet nok over Nordsjælland her. Det gør den. Om jeg så kan høre den, det kommer an på, hvad højden er sådan til. Men så nede i 4-5.000 fod. Men der er et sådan moderne Airbus 360. Det er splinternyt, de larmer altså ikke særlig meget. Så hvis det er bare sådan over 10 km væk, så kan man altså ikke høre det særlig meget. Larmer altså ikke særlig meget, og det er også under descents, det er under nedstigning, der er heller ikke så meget motoren er sådan, ikke i tomgang, men der er ikke så meget gas på motoren. Når den nedstiger med 2.000 fod i minuttet, det gasomtaget er, den glider nedad stille og roligt. Yes, det er så sejere. Kalundborg ligger heroppe et eller andet sted her. Og det er Odense Fjord selvfølgelig. Samsø. Der er også en ø her, jeg ved ikke hvad den hedder. Aarhus. Djursland. Se Anholdt her. Nej, dem fra Sjælland her, de er så glade for at sætte det her. Nu er man så gladere for at se det her, er man for opvokset her ved København. Så er man så, føler man glad for at se Danmark og Jylland. Men at man bliver nok endnu gladere, når man ser Nordsjælland her, kender man jo dem, der kan genkende det her. Nu er der altså ikke mange, der ligger og flyver. Der er mange fra Storkøbenhavn, men jeg tror ikke engang, de kan kende området her fra luften. De ved ikke rigtigt, hvordan dem, som ikke flyver så meget. De ved ikke, hvordan det ser ud fra luften, det her. Med Roskilde Fjord, Isefjord og Øresund og sådan noget. Det ser anderledes ud inden for et landkort. Yes, Roskilde Airport. Jeg tror, det er den anden helikopter, vi så til Rigshospitalet. Yes, nede 17.000 fod. Stadig se Aarhus. Yes, Aarhus Seaport. Jeg er altså godt forkølet, men det er jeg jo hele året. Men nu er vi over Sjælland. Og det er ikke særlig mange skyer, så de har en fin udsigt. Men det kan være, at den skal lige en tur ind over Skåne. Inden den liner op til landing, så flyver de lige over Skåne her. Yes, 14.000 fod. 385 knots. Flyver stadig 700 km i timen.